Hej Chris, det er Simon. Den seneste optagelse med mig, Mathias og Jonas, vi lavede, fandt jeg ud af, at der ikke var lyd på. Så nu sidder jeg altså herhjemme alene, og så laver jeg det lige. Men det er altså for os alle tre. Opgaven den er simpelthen, den går bare ud på, at vi skal have fundet en omsætningsfunktion. Og den finder vi ud fra, hvis vi tager prisfunktionen her, og ganger med x, som der er antal varer, så får vi omsætningsfunktionen. Og så kommer den til at se sådan her ud. Så den hedder minus 50x i anden plus 3500x. Den skriver vi så ind, og så får vi den her røde kurve her, som der så viser omsætningskurven. Bagefter det skal vi have fundet en omkostningskurve, eller lavet en omkostningslinje. Og det er så den, vi ser her. Og det bliver så den rette grønne linje, som der er op igennem her. Og ud fra det kan vi jo finde ud af, hvad vores overskud det er. Altså, vi tager og minuser omsætningsfunktionen, som der er her, med vores omkostningsfunktion, som der er her. Den ser så således ud, så den hedder minus 50x i anden plus 3500x minus 500x plus 25.000. Så vi skal have ganget 500x, den flytter vi over på den anden side af det her minustegn, så der kommer til at stå minus 50x i anden plus 3000 plus 25.000. Ja, plus 3000x plus 25.000. Der får vi så den overskudskurve, der er her. Så det vil så sige, at fra det punkt her til det punkt her har vi overskud. Og heroppe, det er hvor vi har det maksimale overskud. Det kan vi også se, hvis vi ser her. Der går den ret linje ned til hvor overskud det begynder at starte, og vi begynder at få overskud til slut her, hvor vi begynder at få underskud igen. Så herfra og hertil, herimellem, har vi altså overskud, og maksimalt overskud heroppe. Godt. Og det var altså for os alle tre, Mathias, Jonas og Simon Sand. Vi ses.